Ja, så er jeg her igen. Nu vil jeg lige prøve at fortælle jer lidt om, hvad det er, vi skal sammen i dag. Og nu har I jo fået jeres familie at vide, og i sådan en familie, så udover at I er en masse mennesker, så skal I også finde ud af, hvad det er for en rolle, I har i familien. Er I moren? Er I storesøsteren? Er I måske familiens slange eller undulat? Eller er I en bonusmor? Eller hvad er det egentlig for en rolle, I har i familien? Og når I har fundet ud af det, så skal I også have fundet ud af, hvad er jeres familienavn? Altså, hvad hedder I til efternavn? Øhm, ja, og hedder I alle sammen det samme? Det kan jo være, at I er en sammenbragt familie, så ikke alle i familien sådan på den måde har samme efternavn. Når I har fundet ud af, hvilke roller I har i familien, og hvad I skal hedde, så skal I også have fundet ud af, hvornår I egentlig har fødselsdag, og hvad for en alder de forskellige personer i familien har. Og så kan I bruge, vi har lavet sådan en lille regneark til jer, som I kan bruge, så I kan udregne, hvad er det så egentlig for et CPR-nummer, I har. Når I har alle de oplysninger, så skal I putte dem ind i et rolleskema. Og rolleskemaet, det kan I også finde inde på skoleportalen. Og der skal altså stå, hvad jeres eget navn er, og hvad jeres rolle i familien er, og hvad jeres familienavn er. Det kunne for eksempel være, at der stod Dorte her, og min rolle var at være, det må være moren, ikke? Og så var familienavnet, det var måske Dorte Vestergaard Hansen, og så mit CPR-nummer, altså jeg har fødselsdag den 28. i 7. 1975, og så vil jeg ikke lige sige, hvad de sidste 4 er, men det kan man få hjælp i regnearket til at regne ud, hvad det så kunne være. Sådan et skema skal udfyldes for hele familien, og det kunne jo være, at I har valgt, at der er en i familien, der skal spille en af husdyrene, eller måske 2, alt efter hvor mange børn I gerne vil have i familien. Så skal de skal også have en fødselsdato, men at regne CPR-nummer ud. Jo, ved I hvad, det gør vi også bare. Vi regner CPR-nummer ud for alle familiemedlemmer. Og så på et eller andet tidspunkt, så skal I også have disket op med et familiefoto. Det kan godt være, at I gerne vil have nogle rekvisitter med hjemmefra. Og det kan I gøre, og så kan I aftale, at I tager billedet en anden dag i løbet af ugen. Men et billede af jeres familie, det vil vi også rigtig gerne have. Ja, det bliver sådan, hvad morgenen sådan lige kommer her til at gå med. Og så på et eller andet tidspunkt i løbet af dagen, så skal vi begynde at kigge på, at I skal have lavet et budget. Og i dag skal vi have fundet ud af, hvilke nogle indtægter I har i jeres familie. Der er noget med job og offentlige ydelser, og der er noget med nogle børnebidrag. Der kan også være andre indtægter. Det kan fx være, at en af børnene i familien har et job, og så I vælger at lade de penge indgå i budgettet, eller måske er de studerende og får noget uddannelsesstøtte. Det kan også være, at I vælger at sige, når de bor stadig hjemme, så skal de betale. Det første, I skal have gjort i forhold til de indtægter, det er at finde ud af, hvilket job er det, der er til de voksne. Hvad kunne de voksne egentlig tænke sig at lave? Ja, så det skal vi have set på, og hvilke muligheder der egentlig er. Vi har fundet nogle forskellige job til jer, og man skal vælge lidt med hjertet, og når man har valgt, så får man at vide, hvad er det så egentlig for en indtægt, man har. Når I vælger job, så tænk lige på, om er det egentlig realistisk, I kunne have nået at få den uddannelse med den alder, I har valgt, I har. Så det skal I også tænke lidt ind. Ja, det var job. Så skal I også have fundet ud af noget med jeres bolig. Bor I til leje, eller ejer I jeres bolig? I morgen der får vi besøg af en ejendomsmægler, og han vil sige noget mere om, hvordan man så laver nogle beregninger på, hvilke udgifter man har i forbindelse med sin bolig. Men i dag, der skal I altså prøve lidt at tage en beslutning om, I vil eje eller leje. Og så forestiller vi os, at I får en plantegning, eller vi søger nogle plantegninger, og så er det noget med at få fundet ud af, hvordan kunne I egentlig tænke jer at indrette jer i jeres hus? Skal børnene have deres egen værelse? Skal far og mor sove i stuen? Eller hvordan skal det egentlig være hos jer? Ja, og så når vi i hvert fald ikke mere i dag, og det kan også godt være, at vi ikke når omkring alle de her ting. Men det er i hvert fald en start. Rigtig god arbejdslyst. Og så glemte jeg at sige noget rigtig, rigtig vigtigt. Det vil jeg lige tegne her på papiret. Undervejs i den her uge,
så skal alle familier, lave en lille, skriver jeg her, PowerPoint undervejs, hvor de viser nogle af de her ting. Der skal I altså lægge jeres familiebillede ind, og I skal lægge jeres rolleskema, og også når I tager nogle beslutninger, for eksempel hvilken bil I gerne vil have, det kommer I til at skulle beslutte senere på ugen. Så find nogle billeder af de her ting. Måske også hvis I har nogle husdyr i familien, så find nogle billeder af de husdyr og læg dem ind i den her PowerPoint-præsentation, så I får lavet sådan en lille opsamling på, hvordan det er lige præcis i jeres familie. Og det skal vi selvfølgelig bruge, fordi på fredag, der vil vi gerne se de her præsentationer fra hver familie. God arbejdslyst.